kan han jo ikke. Det var jo ikke spil med en spiller, der ikke er 100% klar derinde. Formand har du Risgaard, der lyder lidt, ikke? Ja, der bliver skift. Ej, den med den her OB jo brug for, ikke? En Dalsgaard, som vi snakker om, som skal komme udvendig hele tiden bag Bjarne. Spiller med sine afleveringer indtil videre. OB går højt med de to midterforsvarer og modsat kanten her inde, og det gør han jo altid. I ligget fra Magnus Lund, 1-0 til AGF. Hentet i kassen af Josip Ellis, der står fuldstændig umarkeret ved bagerste stang. Sker. Der kommer Ellis indenfra, hvor ej, jamen, de er jo enormt boldfixerede alle sammen. Hold da helt fast. De ryger jo alle sammen i forreste område for OB. Han er det er jo ikke engang bag sig stolpe, han er midt bak på den første gang, ikke? Og så kan han yderligere efter at trække sparken, den skal han jo sparke på. Han kan jo ikke spille den større. Selv til første ingen, så bliver chancen jo ikke større. Ellis fra med Aabæk offside. Ja, det er et helt rigtigt udtryk. Og Thomsen hammer væk op mod Spalvis. Men Ellis afmonterer Litauen. Klapsalver. Det tror jeg har set bedre ud. AGF slutter godt nok med et enormt tryk, men de skal lægge lige så meget på igen. Her måske. Josip Ellis, centerforsvar, går med i spillet, skaber lidt pas til. Efter 64 minutter. Igen en dyb bold her. Ja, så presser de op igen. Prøver at holde trykket. Det er så meget gul lader Ellis det her. Han fedter med det dernede nu, Thomas Enevoldsen, først nu stormer han tilbage. Og stadig bliver det en god mulighed. Stefan Petersen. Thomsen med lidt held for at med igennem, men ikke forbi Ellis. I nærkampen på anden bold, der er de nødt til at være. Enevoldsen. Enevoldsen står til at blive udskiftet. Går han ud, så se, de kan løse en... Det er fremragen af Thomsen. Dalsgaard hårdt ind. Lund med mulighed for indlæg. Sådan set udmærket det der. Anders K. Jacobsen der forsøger at sætte farten. Ja, det kunne godt blive Ellis, der sparker den der. Det gør det, du. Det gør det. Nå, i bund af tiden. Det er en super redning. Skal jeg lige... Ja, det er Mikanovic. Ja, der er noget at løbe efter der for Morten Duncan Rasmussen. Afslutningen med Christian Brixen. Han stadigvæk, det gør rigtig, rigtig, rigtig ondt. Han trænede specielt meget i. De havde så mange andre ting, de skulle tage fat i. Jeg tror ikke, han fortalte sandheden, hvis jeg skal være helt ærlig. Det virker, så kan spillerne noget ekstra. Det virker meget godt timet, de løb, de laver det. Men det er også... Lars Friis er der jo også, ikke? Så det er jo to, der har været med til at... Ja, finde på det. Finde på det, ikke? Eller i hvert fald at kigge på Priske, hvis det var ham. Og Midtjylland... Jeg tror ikke, at AGF er færdig med at score for i dag. Men jeg tror så også, at OB scorer. Talt nok, de har haft den samme træner, det samme system hele sæsonen, hvor AGF de jo er gået radikalt anderledes til. Begyndte at vise træthedstegn. Der er involveret i mange situationer. Der er hurtigt i gang sætning op til Festersen. Ellis. Som ikke rigtig havde teknikken, da det giver et hjørnespark. Nye muligheder for at bevise, at han skal være førstevalget på højre bak, efter Mikanovic har kommet skadet hjem fra landsholdstjeneste for Kroatiens U21-landshold. Daniel Olsens farlige aflevering opsnappet af en snarrådig Kaja igen med Ron George i løbeduel med Ellis. Med en højere yderside, i stedet for bare at kunne lægge den dybt med venstre foden. Det handler om, at man kan lidt med begge ben også. AGF kan med en sejr i dag tage anden plads. Meget er meget åbent indledningsvis endnu. Løb fra Aabæk. Aabæk fri, ligger han tilbage til Vatsatsa. Det er han lige gjort ved sidelinjen. Josip Ellis får lov at træske frem med bolden, runder Brix Damborg, tipper den ind mod Vatsatse. Tambora kommer ind. Lidt op Kim Aabæk, der tilter. Brix Damborg formidler den frem. Kaja i dybden til Miron George. Det er ikke meget, han har fået fat i. Må ikke også
der kan blive overvejet en udskiftning. Målskytte i første halvleg, Christian Kaya. Han finder George. Mayron George er offside. Så vi kan kalde en mega bokseaften, og det er Vesterbro O2 Arena. Connecticut, og så to kæmpe kampe fra Aabæk. Mikkelsen ind mod Tidian Sarne, der havde taget løbet. Det er svært for Tambora at smide en bold op i fødderne på en medspiller, når der står ni mand midt på egen bane halvdel. Aabæk sendt afsted. Det er en fremragende aflevering op til Kim Aabæk. Der... Men det bliver det i hvert fald ikke mindre offensivt af. Fernandes. Samedov. Samedov på kanten, men går inte fram. Josep Eles. Lugnt och säkert. Tror jag Mirantjuk ganska tidigt in i matchen. Ung, intressant. Mittfältare.